Hej og velkommen alle sammen. Her under vores sidste live-video, der var der flere, der opfordrede til at få en Patreon-konto. Det har vi nu lavet, og den skulle være oppe at køre, og der ligger et link under den her video, og den seneste video også. Så der er en mulighed for at støtte os den vej igennem, hvis man ønsker det. Og vi har også Buy Me A Coffee. Det er lidt det samme som Patreon. Står på en lidt anden måde. Og der er også en link til en PayPal-konto, hvis man ønsker at støtte os direkte, udenom de andre ting. Så nu håber vi nu, når vi er oprettet, at der så også er nogen, der har lyst til at gøre det, jo, selvfølgelig. Nu de selv har opfordret til, at vi fik det, så håber vi også, at der er nogen, der vil bønne sig ad. Så nu er mulighederne der i hvert fald. Og vi ser frem til selvfølgelig, at vi får nogen, der vil støtte os. Det vil være rigtig lækkert. Og så snart vi begynder at få nogen ind på Patreon, så vil der komme noget op derinde også, som der kun kommer på Patreon. Der vil også være muligt for på Patreon, at der kommer noget snigpremiere på noget. Så hvis de kan få lov til at se det lidt før, end I andre kan. Det kan siges, at Patreon-siden er kun lige oprettet, så der vil komme flere ting til, end det, der står der på. Også i forskellige, hvad man får under de forskellige abonnementer. Så vi arbejder stadig på at få den tilrettet, så det bliver helt, som vi har haft den. Men der er i hvert fald en klar til jer nu, hvis I har lyst. Så. Men den bliver lavet bedre, sådan som vi får lavet indhold til den. Men gå ind og tjek nu. Og se om det er noget, der I kunne have lyst til at støtte os gennem. Og er der nogen, der skulle have nogle forslag til nogle ting, så er I altid velkommen til at skrive en kommentar nedenunder. Jamen, var det vi skulle have for den her gang? Det var det jo sådan set. Jamen, så er det bare at sige... Kan I holde jer munter, indtil vi ses næste gang?